Hej alle sammen, og velkommen tilbage til den her video her, som i dag bliver mit fødselshaul, eller mine fødselsgaver. Fordi det har været sygt efterspurgt, siden jeg havde fødselsdag den 12. december. Det er lang tid siden nu, i forhold til sådan, at jeg har lavet julekalender og sådan ting, jeg godt kunne filme det der. Men, grunden til det er simpelthen, at det er fordi, jeg manglede at få nogle fødselsgaver, og jeg ville ikke sådan lave sådan et halvt et, og så skulle jeg lave sådan et nyt et, og ja. I forstår nok, hvad jeg mener. Derfor er det lidt sent op og sådan nogle ting, og så var der lige med julegaver, du skulle have far og sådan noget, så det undskylder rigtig meget for, men det kommer nu. Jeg tænker, at vi kan starte med en gave, jeg har fået af min tante, onkel og min kusine Camilla, og det er den her for noget, der hedder Safira, som fordi min tante, hun er sådan en frisør, så hun ved rigtig meget om hår, og hun har sådan klædt mit hår for nylig. Så derfor har jeg fået den her, fordi jeg har sådan rimelig snit hår, fordi jeg glæder mig ret meget, lige har jeg godt nok mine naturlige krydder af. Men jeg har også fået den her fra sådan noget, der hedder Safira, som ser sådan her ud, den Leave In Mud. Another layer of moisturize for normal to dry hair. Og så er det sådan noget godt noget, det er sådan noget døde hav, et eller andet eller sådan noget. Og det sagde mig vildt godt, og samtidig med det, så fik jeg også 50 kroner. Det er jeg ret glad for, fordi så kan jeg pleje mit hår. Og min faster, min onkel der, og mine to kusiner, og min fætter, der fik jeg så 200 kroner. Så tror jeg ikke, jeg behøver at vise jer, men i alt har jeg fået sådan 450 kroner, fordi jeg fik også jeg fik de 50 kroner deres, og så fik jeg også 200 kroner af min onkel og hans kæreste. Hvis jeg lige skal gå videre her, så har jeg fået noget af Victor også. Og det første, det er den her, som jeg har fået fra Ritual, som jeg er super glad for. Og han sagde sådan til mig, at han sådan havde valgt ud sådan. Jeg har kun valgt den, fordi den allerede var indpakket, og den så ret pæn ud og sådan noget. Så tænkte jeg sådan, det må du nok gerne have. Men det er den her fra Ritual, som er deres Ritual of Sakura. Og i den her, der er der så en body scrub, shower oil, en shower foam og en body cream. Og det ser egentlig bare sådan noget ud i det her sæt her. Og når man så åbner den, så ser den sådan her. Wow, det er ret cool. Der er sådan de her ting her i. Der er shower foam, shower oil, og det der, det vil scrub og body cream, og så er der en scrub her også. Det er ret cool. Den her serie her ved jeg dufter godt, fordi jeg har den faktisk allerede. Okay, han kunne ikke vide, at jeg havde den. Jeg har sådan fået den sådan gennem noget PR og sådan noget. Har jeg fået sådan hele den her Ritual of Sakura serie, så jeg har den allerede. Men det er ret fedt, fordi jeg har sådan en skilsmissebarn, så jeg kan sådan have det ene med min far, det med min mor. Af Victor fik jeg faktisk også en anden gave, fordi at den 12. december, der var i fødselsdag, det er faktisk også vores sådan årsdag. Goals relationship. Ja, det er da meget sødt. Så det var sådan ligesom min årsdagsgave, det her. Som I kan se på posen, står der Victor og Rolf for den her parfume her. Så jeg faktisk fik af ham i fødselsgave, nej, julegave sidste år, og det er en parfume, som jeg har ønsket mig lige siden, fordi jeg brugte den mega hurtigt op, og den var nemlig kun 20 ml, og det her er så en parfume, at den der er lidt større, som er 30 ml, og det er den her Victor Rolf Bon Bon parfume, og jeg har ønsket mig den lige siden, og det er verdens bedste parfume, og alle de sådan, når jeg har den på, så er de sådan, ah, den dufter sygt godt, og dufter vildt godt, hvad er det for en parfume, du har på? Den er sådan mega cute. Lille sløjfe her, jeg elsker den, så den er fucking nice. Prøv at se den. Det er jeg mega glad for, så tak Victor. Nu hvor vi lige vil have sådan en kæreste kategori, så skal vi godt lige gå videre til mine friends, mine veninder. Fordi om aftenen på min fødselsdag, hvis jeg ser min fødselsdagsvlog, så lavede jeg sådan en lille sådan get together for mine sådan tætteste veninder. Og det første, som jeg fik, det var sådan dem her, og så fik jeg sådan en Toms æske med sådan nogle chokolader i, som jeg allerede har spist, fordi det smager så godt. Men det fik jeg af min veninde Camilla, og det her det er sådan nogle chokolademandler her. Og så sagde hun sådan, det var fordi hun ikke lige har haft tid til at købe en ordentlig gave, så det får jeg på et andet tidspunkt, så det er sådan. Det er lækkert. Og af min veninde Sofia, som I nok godt alle sammen kender. Hun har været med mig til Guldtuben to gange i hvert fald. Der har jeg fået den her, som jeg er sygt glad for. Det var faktisk ret sjovt, fordi jeg sagde til hende sådan, inden min fødselsdag, sådan, at jeg ønskede mig den her vildt meget. Og jeg håbede, at jeg fik den og sådan noget. Og så har hun bare sådan købt den til mig, så jeg sådan, yes. Men den ser egentlig bare sådan her ud. Det er den her, som hedder The Manizer Sisters. Hvor der er så Mary Luminizer, Cindy Luminizer og Betty Luminizer. Jeg ved ikke præcis, hvor meget den her koster, men det er ret godt sådan, at du får sådan de her tre her for sådan de penge i forhold til, hvad du sådan får for en, du køber. Det her det er sådan nok min yndlings, men den har jeg i full size. Og så den her er sygt god. Jeg har altid godt vil prøve den her. Det er sådan en sådan face palette, du egentlig får, og den er så lækker. Så thank you, Sophie. Det næste, som jeg har fået, det er min roomie Line nede fra efterskolen af, som har givet mig en concealer, som er sygt nice. Det er Kat Von D's Locket Concealer, som jeg faktisk ikke havde ønsket mig, men jeg er blevet vildt glad for den her concealer, jeg har den også på i dag, og den her den bedste concealer ever, altså jeg mener det. Den er så god, det er lige før, den er bedre end min MAC Pro Longwear Concealer, fordi den er mega cremet sådan, og den sætter mig ikke så ikke sådan i mine sådan tørre områder. Men den tager egentlig bare sådan her ud, jeg har sikkert også set den i nogle af mine Get Ready With Me her på det seneste, og nogle af mine tutorials, fordi der har jeg nemlig brugt den, fordi den er bare, den er fuld dækkeevne, og den kan virkelig bare, altså, hvis du har en bum, så når du bruger den her, så altså, du kan ikke se den bagefter igen, så det er jeg virkelig glad for, så mange tak til Lina. Sidder lige min Purpose Tour t-shirt, følgelig for at dele med jer. Næste jeg har fået, det er min veninde Lærke, og jeg har fået sådan mega cute pose med en kat på. Jeg elsker katte. Og det her ligner lidt min kat, så jeg er bare sådan sygt glad. Jeg elsker den her pose. Jeg vil gemme den til evigt. Wow, det lyder mega cute. Jeg har i hvert fald fået den her ovne i den, der lå der først. Den her trøje her. Hvis I ikke ved det, så elsker jeg Comme des Garçons trøjerne, eller Comme des Garçons. Det er der med lille hjerte play trøjerne. Jeg har sådan tre trøjer derfra. Jeg tror, jeg har tre eller fire trøjer derfra nu. Og ja, hun ved, at jeg elsker dem sygt meget. Jeg har brugt dem altid virkelig meget, hver gang jeg var i skole og sådan noget. Vi gik i folkeskole sammen. Så. Og så har hun købt den med den sorte her, som har det
det røde hjerte her, og den er så fed, den her. Jeg har brugt den ret meget og sådan noget. Den er ekstra large, fordi hun har købt den sådan igennem sådan en salgside, hvor der var en pige, der havde købt den, og så kunne hun ikke rigtig bruge den og sådan nogle ting. Så den har været sådan lidt brugt, men altså den har været brugt sådan en eller to gange, så det er jo ikke noget, man lægger mærke til. Og så synes jeg bare, det er fedt, den er sådan lidt oversized. Og så nede i bunden, så ligger der bare sygt meget slik. Den næste ting, som jeg har fået, det er noget fra Sephora, og de har virkelig gjort noget ud af deres indpakninger, kan man sige. Det har jeg fået min lille Laura, som jeg faktisk gik på gymnasiet med kort, og jeg har gået i folkeskolen med, fordi jeg er droppet ud af gymnasiet. Men jeg har gået i folkeskolen med hende og sådan nogle ting, og jeg fik den her slik for det her. Det er så cool. Det er den her, der hedder Oh So Special, og det her, det er virkelig en flot palette. Den har de sygeste, flotteste farver. Det er den her slik for det her, og det er en vild god gave. Det er sådan, thumbs up, Laura. Og der er sådan et kæmpe stort spejl i her, og så er der de her farver her i. Det er nogle vildt flotte farver, der er sådan lidt for alle pinky farver her, sådan med noget glimmer i, som jeg virkelig godt kan lide. Og der er bare sådan både matte og shimmer farver, og så er der meget mørkt. Den er virkelig flot farve, den er meget sådan speciel, hvis man kan sige det sådan. Den er vildt pæn, synes jeg. Den næste gave, som jeg, eller nej, jeg tror, det er den sidste gave fra mine veninder. Ja, det er det. Det er den her, som er fra mine veninder, jeg gik på gymnasiet med, som hedder Carla, Clara, Silje og Siri. Det her, det er sådan en totalt personlig gave. Først er der lige sådan en lille kort i, hvor de har skrevet noget til mig. Og her i, så er der også sådan en chai latte. Vi var altid sådan inde på sådan en café, når vi havde sådan en frimodul og sådan noget. Og der bestilte jeg altid chai latte, og så har de bare givet mig sådan en chai latte, fordi jeg elsker chai latte sygt meget. Det er virkelig godt valgt ud, det her alligevel. Og så fik jeg den her Revolution Highlight Highlighting Powder Palette 3. Ja. 3 highlighter palette. Ja. Det er i hvert fald den her fra Revolution, som er kommet i normal, hvis I ikke vidste det. Og den er sygt nice, den her indpakning her. De her highlighter her, de er sygt store. Der er en hvid en, og så er der sådan en pinky-agtig en her, og så er der sådan en lille en. Den er virkelig cool, den her, og jeg glæder mig vildt meget til at prøve den. Den skulle vist være ret god, faktisk. Og så har de også købt det her ansigtsmaske til mig fra Sephora. Det er i hvert fald den her, den er med pomegranate, og jeg elsker Sephora's ansigtsmasker, så det er jo bare sygt nice. Og så har jeg fået en babylips, fordi jeg elsker babylips, og det vidste de også godt. Så derfor så fik jeg lige en lille babylips, og det er den her, som er en af deres winter specials, som hedder Sweet Apple. Og så fik jeg den her, og det er en længere pinlig historie. Ej, det er ikke pinlig, men det var så lidt. Jeg er lidt weird, okay. Det er fordi min mor, hun køber altid de her små sådan, det er babymad det her faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Men hvis det er til babyer, så må det jo også bare være godt for andre mennesker. Altså hvis man ved det er til babyer, så betyder det også bare at det er godt for mennesker, ikke? Og det er de der små sådan nogle babymos, og nogle her som man kan få, og min yndlings er den med mango og æble, og den det smager så godt. Det er bare sådan noget mos, smoothie mos, det smager bare fucking godt. Og så er man bare sådan. Jeg havde dem altid med på gymnasiet. Så derfor så købte jeg den her, fordi de synes det var sådan lidt mærkeligt. Men de smagte den, og de kunne også godt lide den, så det er altså ret godt. Den her med fersken og banan, så det lyder sådan lidt nasty måske. Men jeg glæder mig i hvert fald til at prøve smagen. Og så har jeg købt den her til mig også, som er fra Sådan Grene, som er der chokorosin blanding, som er den her med, det er sådan rosiner, hvor der sådan er chokolade rundt om. Det er en yndlingssnack, seriøst. Jeg købte den altid sådan, når vi lige havde frimodul, og så lige skulle tilbage til team, så kunne jeg lige nå at købe en lille chokorosin her. Det var alle mine gaver, jeg havde fået fra mine veninder, og så kan jeg bare kigge videre til. Jeg har fået af min tante, min to kusiner og min fætter og min morbror, som er den her, der ligger her i, som jeg skal have byttet. Fordi jeg havde nemlig ønsket mig sådan en Calvin Klein på, som jeg fik i julegave heldigvis. Det ved I, hvis jeg har set min julegave haul. Jeg havde ønsket mig den der, hvor der er sådan et indlæg i, fordi den her har jeg allerede. Det her det er bare sådan den helt normale Calvin Klein på, hvor der ikke sådan er nogen. Hvis vi så tager det, som jeg har fået af min farmor, så har jeg først, eller min farmor og min farfar, så har jeg først fået det her halserklæder fra Pieces. Det var faktisk ikke at ønske mig, men det var fordi hun var sådan, jeg så det her inde på modellen inde på nettet, og så synes jeg bare, det var vildt flot. Så bestilte jeg den til dig, så var jeg sådan, det var da meget lækkert. Og det er faktisk virkelig et lækkert halserklæde. Det er sygt blødt, og det er sådan lidt gråligt lidt med en masse forskellige grå farver og lidt sort. Og så fik jeg den her trøje her, som jeg havde ønsket mig herre meget. Og hvis I nogen af jer vil spørge, hvor den er fra, så er den for det her, det hedder Queens noget. De har noget sygt tøj. Sygt fedt tøj derinde. Det der, den er fra Adidas, og den har ønsket mig vildt meget. Det er sådan langere med en her, så er der bare sådan Adidas, og så går den ned i sådan en V-hals. Og hernede på neden, så er der sådan 3 stripes. Det her, det er egentlig bare den her, og nede af siden af ærmerne har den sådan ligesom de her sådan hvide striber, sådan både foran og bagpå. Og hernede på neden, så er der sådan Adidas rundt om ærmet. Nu vil vi alligevel af i bedste forældre-kategorien, så tager vi lige det, jeg har fået min mormor, og der har jeg også fået noget fra Sephora af. Woo. Det, som jeg har fået, det var noget, jeg havde ønsket mig vildt meget, faktisk, fordi jeg fik engang en lille prøve på den her, og så lige siden har jeg bare vildt godt kunne lide den, og jeg har brugt min prøve op, selvfølgelig. Og så ønsker jeg mig en ny nem, og det er Too Faced Hangover Primer her, som er deres med coconut water i og alt muligt. Den er vildt god for ens hud, og det er også bare generelt en sygt god primer, for den holder bare virkelig på ens makeup. Men den så egentlig bare sådan her ud, og den er vildt god, og jeg brugte den også til min fødselsdag, sådan der, sådan skulle ikke med makeup. Og så fik jeg så også den her fra Real Techniques af hende, som jeg allerede har brugt. Den brugte nemlig også min fødselsdag, som er den her børste her, som ser sådan her ud i sådan en crease børste, som har sådan en, det er nogle af deres, de der bold metal nogle her. Eller hvad hedder den? Jo, Bold Metals Collection. Den her, den er nummer 201 Pointed Crease, som lå i den her. Hvis vi så lige skal tage det her, som jeg har fået af min far. Det første, jeg har fået, det har jeg så allerede set i min julegavehaul, fordi der har jeg nemlig fået den her fra Tommy Hilfiger, som ser sådan her ud. Det er en trøje, som jeg fik der også, og den originale, jeg fik min fødselsdagsgave, den har jeg byttet ind i magasin. Det er det faktisk den, jeg fik i julegave, men det er fordi, det er den præcis samme trøje. Den her, den var bare ikke så small, og den var i small. Men det er den her, hvor der står Love Tommy på, og hvis vi ved, hvorfor jeg har både fået den i julegave og i fødselsdagsgave, så skal I bare gå ind til min julegavehaul. Jeg linker lige ned i beskrivelsesboksen, fordi ellers så. Fordi jeg gider ikke til at forklare det i den her video, fordi så bliver videoen alt for lang igen.
igen, og det går ikke. Og udover det, så gav han mig også det her sæt her, som jeg ved, der var rigtig mange af jer, der spurgte om, fordi jeg havde det på sådan i slutningen af min sådan, eller jeg prøvede det sådan lige på, jeg så ikke med det, fordi jeg har stadigvæk sådan, jeg er lidt tvivl, om jeg skal bytte det til en anden farve nemlig. Det er det her sæt her fra Ralph Lauren, som egentlig ser sådan noget, den har den her lynlås oppe i toppen, og det er sådan en sweatshirt-agtig her, så er der sådan en lille hest i her på. Og den ser egentlig også sådan ud, men det er fordi, den her trøje her kan man også få i sådan en mørkeblå farve. Jeg har nemlig også fået de matchende bukser til, som også er fra Ralph Lauren selvfølgelig, som ser sådan her ud. Det er nemlig sådan et jogging-buksesæt her, og det har de sådan bukserne, som egentlig bare ser sådan her ud, og de er mega chill. Men inde i magasin, der så jeg så, at de også havde en sådan mørkeblå farve. Og jeg er bare sådan lidt mere mørkeblå pige, end jeg er grå pige. Så jeg overvejer måske lidt at bytte den her til en mørkeblå, men jeg ved det ikke helt nu, jeg er stadigvæk lidt i tvivl. Og så er min far, eller han sagde, det var fra mine katte, Misserne, forstod sådan til Anna fra Misserne, så var jeg sådan, nå, fedt mand, de har lige været inde i Dr. Adams i Odense og lige købe lidt Marc Jacobs til mig. Det her det er egentlig bare noget fra Marc Jacobs, som jeg har fået, som jeg havde ønsket mig vildt meget, i vildt lang tid også faktisk. Og det er det her armbånd her, som egentlig bare så sådan her ud, det her guldarmbånd her, hvor der er sådan den her lille sorte prik, som hedder, hvor der så står bare Marc by Marc Jacobs indeni, og det er bare et vildt flot armbånd, og jeg elsker det virkelig, så mange tusind tak. Okay, de sidste gaver jeg har nu, det er egentlig fra min mor, så det tænker jeg bare, at vi tager nu, og den første ting er, det er en ting, som jeg faktisk godt vidste, jeg ville få, fordi den købte vi sammen, da vi var nede i Flensborg, men det er sygt nice. Det er den her, som vi købte ind i Karstadt. Den ser egentlig sådan ud, det er sådan en gennemsigtig taske her, og så indeni er der sådan tre toilettasker i. Og så nede i den her gennemsigtige taske her, så selvom du har de her i fyldt med makeup, så har du stadigvæk sådan plads til sådan et paletter og sådan. Der er først den her lille en her, som jeg normalt bruger til mine børster. Og så er der en anden en, som også er sådan her, og det er ret fedt sådan med striber her. Og så er der den største af dem, som ser sådan ud, og den gider ikke til op, men den er sådan rimelig stor, og den er ret nice. Men den er ret cool, og den er jeg mega glad for, så thank you, mother. Af min mor, der fik jeg så også en hårtørrer, fordi det havde ønsket mig ret meget. Eller jeg sagde sådan sent, sådan dagen før min fødselsdag faktisk, så sagde jeg, at jeg godt kunne tænke mig at have en hårtørrer både hjemme min far og hjemme min mor. Så var hun sådan, nå, okay, spændende. Og så fik jeg den her i fødselsdag dagen efter, fordi hun havde allerede købt den sikkert nok, så hun vidste jo nok godt, at jeg gerne ville have en begge steder. Den her, den er fra et eller andet, der hedder Silver Crest, eller sådan noget. Det er sådan en, hvor der er sådan en mæske, sådan, hvis man har krøllet hår også, så man sådan kan fynse sit hår med krøller og sådan noget. Den ser egentlig bare sådan her ud, selve hårtørrer, jeg har lige den her på, fordi jeg sådan har fynset mit hår sådan med krøller. Det var vel ret nice, og så er der bare den her lille en her på, som er sådan diffuser eller sådan noget, tror jeg, den. Og det der er så cool ved den her, det er sådan, du river sådan ledningen ud, ikke? Og så går du bare sådan her. Det virker ikke lige nu, men sådan, det er ligesom sådan støvsugeragtigt, sådan, så du sætter bare ledningen ind igen. Det er så nice. Og det næste, jeg har fået, det er noget med Justin Bieber, fordi vi var inde i Claire's i Flensborg, og der, da vi var dernede og sådan noget, der havde I vildt mange Justin Bieber ting. Og så sagde jeg nogle af de ting, jeg kunne tænke mig derfra, og så fik jeg også den her med. Det er sådan Justin Bieber Official Poster Collection, hvor der er sådan 14 lokaler med og sådan noget, og den er ret nice. Der er sådan lidt forskellige i. Der er både sådan nogle med hans ansigt, og han er jo bare skide lækker, ikke? Og så er der bare sådan her, what do you mean-agtig nogle. Jeg kunne godt tænke mig at hænge dem her op på min far, og Joni og min mor også måske, fordi jeg synes bare tit, jeg mangler sådan et eller andet på min vægge. Den sidste gave, som jeg har fået fra min mor, det er også noget med Justin Bieber, eller noget sådan Justin Bieber-ting, og det er Justin Bieber-tæppe. Jeg er 17 år gammel, og jeg har først lige fået Justin Bieber-tæppe nu, selvom jeg har ønsket mig det, siden jeg var fucking 10 eller sådan noget. Det er i hvert fald Justin Bieber tæppe, og det er sygt svært at vise, men det ser egentlig sådan her ud. Det er med sådan Justins hoved på, og han er jo mabag. Det er ret meget bedre end dem, der var dengang jeg var 9 år gammel, fordi de var meget sådan farverige, men det her det er bare sådan helt sort og hvidt og sådan noget, det er ret fedt. Og så er der bare Justin Bieber hernede i enden også, og det er bare mega dejligt, det er ret blødt og sådan noget også, men jeg kan ikke rigtig så godt vise det, fordi det er kæmpestort. Men det var en af mine fødselsgaver, som jeg har fået. Jeg håber ikke, at I synes, jeg pralede for meget, fordi det var overhovedet ikke for at prale, det var bare fordi, I havde efterspurgt den her video. Jeg har virkelig, virkelig meget, og tak til alle dem, som har givet mig en gave. Men det var efter den video, jeg synes meget, at I kunne lide den, og så ses vi jo bare i min næste video. Hej!